For nogle uger siden sagde min mand noget til mig, som jeg faktisk stadig tænker på. Det var egentlig en helt almindelig morgen. Børnene sidder ved bordet, der blev smurt madbakker, fundet strømper, svaret på spørgsmål. Det var sådan en helt almindelig morgen, hvor der sker 100.000 ting på én gang. Min kop te stod foran mig, den var allerede blevet lunken. Den kunne lige så godt smides ud, ikke? Og hjemme hos os er der efterhånden ikke så mange spisebordstole tilbage. En efter en er de gået i stykker. Og vi har faktisk egentlig ikke fået købt nogle nye. Så den morgen, der stod min mand op og spiste morgenmad. Jeg tænkte faktisk ikke så meget over det. Jeg rejste mig bare op per automatik, og så bare, her, tag min plads. Jeg er allerede næsten færdig. Og som sagt, det skete per automatik. Ikke også? Der var ingen, der havde bedt mig om det. Der var ingen, der forventede det overhovedet. Jeg gjorde det bare. Min mand kiggede på mig, og så sagde han, sådan lidt højere tone, end han normalt gør. Nu sætter du dig ned på den stol, og spiser din morgenmad stille og roligt. Jeg grinede faktisk af det. For mig var det jo bare en stol. Ikke også? Hvorfor skulle han have sin stemme lige pludselig, du ved? Hallo? Men så sagde han noget, som jeg ikke har kunnet slippe sidenhen. Hvorfor skal du altid ofre dig selv? Jeg kan huske, at jeg faktisk blev lidt irriteret over det her. For jeg tænkte, hvad mener du? Altså, jeg var bare høflig. Jeg var jo også næsten færdig med at spise, så det var jo bare en stol. Altså, om jeg så tog den sidste bid, mens jeg var på vej med min tallerken i en opvasken, det gjorde jo ikke nogen kæmpe forskel alligevel for mig. Men det var jo bare en stol. Eller var det? Jo mere jeg tænkte over det, jo mere gik det op for mig, at det faktisk aldrig handlede om den stol. Jeg tror, det var faktisk det, der ramte mig mest. Ikke at jeg rejste mig, men at jeg slet ikke havde lagt mærke til det. For hvis jeg kunne gøre sådan noget helt automatisk, og så kunne man flyve maskinen. Ja. Hvor mange andre ting er det så, at jeg gjorde det egentlig uden at tænke over det? Og det spørgsmål, det begyndte at følge mig. Ikke på én gang, men lidt efter lidt. Jeg begyndte at lægge mærke til de små situationer, når jeg sagde, det klarer jeg. Når jeg automatisk tog opvasken, når jeg rejste mig for at hente noget, når jeg lod teen blive kold, fordi der lige var én ting med, at jeg skulle nå. Det var aldrig de store ting. Det var altid de små ting. Og måske er det netop derfor, at det er så svært at få øje på. Da jeg begyndte at læse om det bagefter, blev jeg faktisk lidt lettet. For jeg fandt ud af, at den oplevelse ikke kun var min. Der findes faktisk forskning, der beskriver, hvordan mange kvinder, og særligt mange mødre, kommer til at bære en stor del af den synlige arbejde i hverdagen. Ikke kun det praktiske, men også alt det, der foregår oppe i hovedet. At huske, at planlægge, koordinere, holde styr på tingene, på alt, hvad der egentlig skal holde styr på, ikke? Da jeg læste det, kunne jeg faktisk mærke, at jeg blev mere
nænsom over for mig selv, som jeg siger det. Ikke fordi forskningen gav mig en undskyldning, overhovedet ikke, men fordi den gav mig en forståelse. Og nogle gange er forståelsen faktisk det første skridt. Der har faktisk fået mig til at tænke over noget. Vi taler om det store valg i livet. Karriere, familie, flytninger, store beslutninger. Men de små valg, dem taler vi næsten aldrig om. At lade teen blive kold. At sige, det er okay, selvom det måske ikke helt er det. Det er hurtigt, hvis I bare gør det selv. Peter har jeg ingen tålmodighed. Jeg har aldrig haft tålmodighed. Jeg tror faktisk, de fleste også har den sætning. Måske mere end en gang. Sagt en sætning. Ikke har den sætning. Der har vi sådan set også. Og der er ikke noget forkert i at hjælpe. Omsorg er noget af det fineste, vi kan give hinanden. Det er heller ikke det, jeg stiller spørgsmål ved. Det, jeg blev nysgerrig på, var noget helt andet. Hvornår blev hjælpsomhed til en vane, hvor vi glemmer os selv undervejs? Det er ikke et spørgsmål, jeg har svar på. Jeg øver mig stadigvæk i at lægge mærke til. Og det er jo ikke noget, vi bare kan løse her og nu. Nogle dage, der opdager det med sammen. Andre dage er det først bagefter. Eller først om aftenen, når man har lagt sig i sengen, og dagen den bliver gennemgået i hovedet. Og nogle gange gør jeg det slet ikke. Men måske er det heller ikke meningen, at vi skal gøre det hele perfekt. Måske handler det bare, at vi skal opdage det lidt efter lidt. Og jeg tror faktisk, det er det, jeg har taget med mig. Ikke at jeg aldrig mere skal rejse mig. Overhovedet ikke. Det vil være en underlig konklusion. Besynderlig. Altså, jeg kommer stadig til at hjælpe. Jeg kommer stadig til at gøre noget for dem, jeg holder af. Og det har jeg faktisk heller ikke lyst til at lave om på. Men jeg håber, at jeg bliver lidt bedre til at lægge mærke til, hvornår det er bevidst valg, og hvornår det er bare noget, jeg gør helt automatisk. For de to ting er faktisk ikke det samme. Der er jo forskel på at vælge omsorg, og på at glemme sig selv. Og den forskel havde jeg aldrig nogensinde tænkt over før. Og måske var det også derfor, at den morgen den blev ved med at fylde. Ikke på grund af den stol, for det handlede aldrig nogensinde om den stol. Men fordi den fik mig til at stille et spørgsmål, jeg aldrig rigtig havde stillet mig selv før. Og nok fordi jeg havde jo ikke set det før. Hvornår begyndte jeg at sætte mig selv sidst? Noget af det, der hjælper mig, er faktisk ikke de store forandringer. Det er det ikke. Det er de små. Som man altid siger, alt starter i de småt. Jeg sætter mig ned med en kop te, mens den stadig er varm. Ikke? Jeg tænder et lys. Lægger telefonen lidt væk. Tag en ansigtsmaske på og slap af. Eller sætter mig ned med en rigtig god bog. Eller en dårlig bog. Det er ligegyldigt. Og det er ikke fordi, jeg nødvendigvis læser en hel time. Nogle gange bliver det bare en kapitel. Eller bare en side. Men det er ofte nok til, at tankerne, de falder til ro. Og min krop falder også til ro samtidig. Og nogle gange er det præcis det, jeg har brug for. Ikke fordi det løser alle de ting, der fylder. Slet ikke. Det gør det ikke. Men det er fordi, det minder mig om, at jeg også er her. Mig i det hele. Jeg ved,
faktisk ikke, om den morgen har ændret mig. Jeg kommer stadig til at rejse mig nogle gange. Jeg kommer stadig til at sige, det klarer jeg. Og det vil jeg sikkert også være dage, hvor teen bliver kold. Men én ting har ændret sig. Jeg lægger mærke til det nu. Og måske er det faktisk der, at forandringen det begynder. Ikke når vi gør det rigtigt, men når vi begynder at opdage de små vaner, vi aldrig har stillet spørgsmål ved. Jeg ved ikke, hvad dit stoleøjeblik er. Måske er det opvasken, måske er det arbejdet. Måske er det, at du altid er den første, der rejser dig, eller den sidste, der sætter sig. Men hvis den her video bare har fået dig til at stoppe op et øjeblik og tænke, hvorfor er det egentlig mig, der automatisk rejste sig? Så håber jeg, den har gjort den. Så håber jeg, at den har gjort det, den skulle. Tak fordi du har lyst til at være med her. Pas godt på dig selv. Vi ses i næste video.